Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnespark, Islams sande DNA. I onsdags den 21. oktober 2020 kunne Berlingske afsløre endnu en sag om muslimske ægteskaber. Den her gang så handler det om en iransk kvinde, der har været udsat for vold i sit ægteskab, og hun har altså ikke kunnet få en muslimsk skilsmisse, hverken hos den iranske ambassade eller hos imamerne ved Imam Ali Moskeen i København. Og jeg skal lige gøre opmærksom på, at Imam Ali Moskeen, det er en shia-muslimsk moské. De fleste muslimer, de er sunni-muslimer, men det her, det er altså en shia-muslimsk moské. Til den her historie hører også, at kvinden ikke havde noget valg ved indgåelse af ægteskabet. Det var noget, hun blev tvunget ind i. Det var et tvangsægteskab. Berlingske kunne ikke få en kommentar fra Imam Ali Moskeen, men efter offentliggørelsen af artiklen, så har de så alligevel besluttet sig for at udsende en pressemeddelelse via Facebook. Og her anfører de nogle af deres principper for skilsmisse, og så anklager de Berlingske for at manipulere. Men lad os læse lidt om, hvad det er, de skriver. Berlingske manipulerer igen med sandheden i deres smedekampagne mod Imam Ali Moskeen. Berlingske har her til morgen udgivet endnu en artikel, hvor i de manipulerer med sandheden. Læs derfor følgende punkter, som de bevidst vælger at undlade at få med. Berlingske manipulerer altså, må vi forstå. Og manipulationen den består så i, at der bevidst udlades noget. Læg lige mærke til det. Manipulationen, ifølge Imam Ali Moskeen, består i, at der udlades noget. Så lad os lige se, hvad det er for noget. Punkt 1. Berlingske har ikke fremlagt et eneste bevis eller belæg for historien. De bygger det udelukkende på udsagn fra en anonym person. Hvis der er beviser for de påstande, de fremlægger, må de meget gerne dele dem med offentligheden, så man kan tage stilling til, om det, den anonyme kvinde angiveligt skulle have sagt, er sandt eller falsk. Det er korrekt, at Berlingske ikke har offentliggjort skriftlig dokumentation. Det er også korrekt, at kvinden for os er anonym. Men Berlingske ved, hvem hun er, og Nader Askani, som har stiftet foreningen Ny Identitet, bekræfter historien. Så det er altså derfor ikke korrekt, at historien er fremlagt uden bevis eller belæg. Og så fortsætter Imam Ali Moskeen med punkt 2. Antager vi, at Berlingskes anonyme kilde taler sandt, så er den anonyme persons ægteskab ikke engang gyldigt til at skulle starte med. Da tvangsægteskaber i islam er ugyldige, hvilket gør spørgsmålet om en skilsmisse irrelevant. Se, det er en sandhed med modifikationer. Det er for så vidt rigtigt, at begge parter skal godkende indgåelse af ægteskab ifølge en del muslimske kilder. Men problemet er bare, at der også er dele af de muslimske kilder, der fortæller om, at det er nok, at kvinden ikke aktivt siger nej til et indgået ægteskab. Og i nogle tilfælde, så kan hun faktisk endda også blive snydt ind til det her ægteskab. Det finder vi i Sahih al-Bukhari 69-68. Fortalt af Abu Huraira. Profeten sagde, en jomfru bør ikke blive gift, før hun er blevet bedt om sin samtykke. Og den modne kvinde bør ikke blive gift, før hun er blevet spurgt, og hun indvilliger i at gifte sig eller ej. Der blev spurgt, O Allahs apostel, hvordan skal hun udtrykke sit samtykke? Han sagde, ved at være stille. Nogle folk sagde, at hvis en jomfru ikke bliver spurgt om sit samtykke, og hun bliver gift, og en mand så ved et trick præsenterer to falske vidner om, at han har giftet sig med hende med hendes samtykke, og dommeren bekræfter hans ægteskab som sandt, og ægtemanden ved, at vidnerne var falske, så er der ingen skade for ham ved at fuldbyrde sit ægteskab med hende, og ægteskabet betragtes som gyldigt. Så der er altså to ting i det her. Den ene er, at samtykke det kan gives ved ingenting, altså ganske enkelt ved, at kvinden ikke siger noget. Og den anden er, at selv hvis der ikke foreligger noget samtykke, ja, så kan en mand altså, i hvert fald ifølge nogle, så kan han altså snyde sig til et ægteskab og fremtrylle nogle falske vidner, der kan hævde, at hun har givet sit samtykke, og så får han alligevel lov til at gifte sig med hende, fuldbyrde ægteskabet med hende, og så er ægteskabet gyldigt.
når en dommer vel at mærke har bekræftet, at det er gyldigt. Så det er altså så som så med samtykke i ægteskabet, i hvert fald for kvinden. Og derudover, så er en kvindes vidnesudsagn ifølge Koranen kun halvt så meget værd som mandens. Det ser vi blandt andet i Sura 2, vers 282. Der står der sådan her. Og det er altså en længere passage. O I som tror, når I stifter gæld indbyrdes med en fastsat tidsfrist, så skriv det ned. Lad en skriver nedskrive det for jer på retfærdig vis. Ingen skriver må nægte at nedskrive, sådan som Allah har foreskrevet ham det. Lad ham nedskrive det, og lad låntageren diktere. Men denne skal frygte Allah, sin herre, og ikke træde noget fra. Hvis låntager er uforstandig, uerfaren eller ude af stand til selv at diktere, skal hans værge diktere på retfærdig vis. Og så kommer det. Og tilkald to af jeres mænd som vidner. Hvis der ikke er to mænd, så en mand og to kvinder blandt dem, som I kan godtage som vidner. Således at hvis den ene af de to skulle begå fejl, så kan den anden påminde hende. Og så vil jeg ikke læse resten, for det er sådan set irrelevant. En mands vidnesudsagn gør det altså for to kvinders udsagn. Så bliver det altså ret vanskeligt for en kvinde at bevise, at hun er blevet tvunget ind i ægteskabet. Og så kommer punkt 3. Imam Ali moskeen har ikke autoritet til at give folk en skilsmisse imod deres vilje. Vi har kun autoritet til at rådgive, forsone og udføre en skilsmisse, hvis de fremlægger en borgerlig skilsmisse, og hvis begge parter indvilliger til det, medmindre de er blevet vist hos os, og vi i kontrakten er blevet autoritet til at give part en skilsmisse, uden at de indvilliger i tilfælde af vold eller anden form for undertrykkelse. Der er to ting her. Læg først mærke til den bedrageriske formulering. De skriver, at de ikke kan give folk, altså folk, skilsmisse mod deres vilje, uden at de indvilger. Det er jo noget vrøvl. Ifølge islam, så kan manden altid blive skilt, uden at hans hustru indvilliger i det. Han skal bare sige talak, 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 og så er den givet barberet. Det er en lidt kringel måde, Koranen siger det på, men vi kan finde det i Sura 2, vers 229-230. Skilsmisse kan finde sted to gange. Derefter skal man enten beholde sin hustru på behørig vis, eller lade hende gå med godhed. Og det er ikke tilladt for jer at tage noget af det tilbage, som I har givet dem, medmindre begge parter frygter ikke at kunne overholde Allahs grænser. I så fald hviler der ingen skyld på dem, hvis hun løskøber sig dermed. Det er Allahs grænser, så overtræder dem ikke. De, der overtræder Allahs grænser, begår uret. Hvis han så skiller sig fra hende, det er jo så altså tredje gang, er hun ikke tilladt for ham igen, før hun har været gift med en anden mand. Hvis denne også skiller sig fra hende, så hviler der ingen skyld på de to ved at vende tilbage til hinanden, hvis de mener, de kan overholde Allahs grænser. Dette er Allahs grænser, som han gør tydelige for folk, der besidder viden. Så altså alene det faktum, at nogen skulle have behov for at gå til moskeen for at få den her skilsmisse, ja, det betyder jo egentlig bare, at denne her nogen, det er kvinden, ikke manden. Men det virkelig uhyrlige ved Imam Ali moskeens håndtering af skilsmisse, det er naturligvis den sidste del af punktet, som de øvrigt meget behændigt har sørget for at få klemt inden mellem en masse andre ord og inden mellem nogle knap så kontroversielle emner. De skriver faktisk lige ud, at medmindre der i ægteskabskontrakten er anført en decideret voldsklausul, ja, så kan de faktisk ikke gøre noget. Så kan manden banke sin kone sønder og sammen, og imamerne ved Imam Ali moskeen vil stadig ikke bevilge skilsmissen. Fy da føj da. Og så kommer punkt nummer 4. Den anonyme kilde er ifølge Berlingske selv iransk statsborger. Hvis hun derfor ønsker en skilsmisse i Iran, hvor hun er statsborger, så skal hun følge de love og regler, der gælder for at kunne få en skilsmisse der. Der er derfor ikke tale om et parallelt system eller en parallel lovgivning i Danmark. Der er tale om to lovgivninger i to forskellige lande, hvilket gør, at Berlingskes påstande om, at moskeen bidrager til social kontrol, klinger hult. Især når Berlingske selv erkender, at hun bliver skilt i Danmark, men søger skilsmisse i Iran. Og det er så heller ikke korrekt. Berlingske anfører, at hun har forsøgt at få skilsmisse hos den iranske ambassade, som derefter
har henvist til Imam Ali moskeen. Det giver kun to muligheder, som jeg i hvert fald kan få øje på. Enten så er ambassadens henvisning udtryk for, at Imam Ali moskeen har autoritet til at afgøre sagen juridisk ud fra iransk lovgivning. Eller også så er ambassadens henvisning et udtryk for, at kvindens ansøgning om skilsmisse er et rent religiøst anliggende, som ikke angår iransk lovgivning. Lad mig lige formulere det på en anden måde, så det bliver lidt mere tydeligt. Enten så er det et juridisk spørgsmål, som ambassaden giver Imam Ali måske en autoritet til at afgøre, eller også så er det et religiøst spørgsmål, som ambassaden og dermed de iranske myndigheder overlader til Imam Ali måske. Uanset hvad, så står Imam Ali måske med ansvaret. De og kun de står med magten til, om kvinden fortsat skal være under sin eksmands kontrol, eller om hun skal sættes fri. Imam Ali moskeen slutter opslaget på Facebook af med ordene: "Del gerne Imam Ali moskeen." Jo tak. Det er hermed gjort. Velkommen til Shia Islam.